Jeg hedder Henrik Dahl, og jeg er spidskandidat til valget til Europaparlamentet for Liberal Alliance. Jamen, jeg har altid interesseret mig for europapolitiske spørgsmål, og det gør jeg stadigvæk, og derfor vil jeg gerne ned til Europaparlamentet efter 9 år i det danske Folketing og gøre en forskel der. Jamen, en ting, vi gerne vil have fokus på, det er økonomisk vækst i EU, fordi vi sakker bagud i forhold til USA for eksempel, og det er ikke så godt, og derfor så skal vi have gjort noget ved overregulering og ved langsom svagsbehandling og byråkrati og den slags ting. Men det er jo selvfølgelig også hele kontinentets sikkerhed, det er vi jo blevet opmærksom på, og man ser oprustning, og man ser bekymring for Rusland alle steder, og det skal vi selvfølgelig tage super alvorligt. Og så er spørgsmålet om den grønne omstilling også stadigvæk på træk. Ja, jeg synes, det er lidt svært at sige en enkelt succes og en enkelt fiasko, så det vil jeg holde mig fra. Altså, jeg har siddet i det danske Folketing i 9 år, og vi har både succes og fiasko hver dag. Og det, der er en succes for den ene, er en fiasko for den anden. Jamen, altså, der er jo hele spørgsmålet om at regulere højteknologi, eller hvordan vi regulerer højteknologi, og det kommer vi jo også selvfølgelig til at se rigtig meget på, fordi man kan jo gøre det på flere forskellige måder. Man kan regulere ud fra det værst tænkelige scenarie, man kan også regulere ud fra risiko, og der tror jeg, det er vigtigt, at man regulerer ud fra en realistisk risiko, og ikke ud fra worst case.